til den video. I dag har vi en gæst med. Lad os bare... Ja, lad os bare hoppe ind i gamet. Så lander vi i Dusty Depot. Dusty Depot. Jeg tager det der hus. Jeg vil bare lige sige, at I skal huske at like og subscribe. Ja. Ja, men lad os bare lige vende tilbage, når der sker noget igen. Vi skal den anden vej i zonen. Okay. Der er en lige dernede, jeg har ham. Jeg tager ham. Han er død. Godt game, men så videre. Ja. Jeg har et bæk til dig. Og nej, jeg har en blå en. Ja. Hvor nu? Der er altså nogen. Lige om nakken. Der er både derovre, og så er der også bagved. Der er også nogen herovre. Ja, godt. Jeg tager dem herovre. 30. Død. Den ene er død, den ene er også død. Der er også en død herovre. Godt, en til død. Ja, jeg har den. Ja, de er døde. Men der burde være en til. Ja, der er en til bagfra. Han kommer bagfra. Jeg har ham. Han er herinde i huset. Der er to, tror jeg. Han er heromme bag huset. Han er død, den ene. Kommer. Okay, godt.
Ja. Oh. Og et godt råd til jer, hvis I gerne vil vinde, spil sammen. Ikke gå for sig selv. Slå tag. Ja, jeg ser ham. Jeg ved det ikke. Ej, det er op. Tror jeg nok. Nå ja, stormen. Jeg vender bare lidt, eller vi vender bare lidt tilbage, når vi er inde i zonen. Eller hvis der sker noget fejl. Når de går lidt dernede. Lad os push. Åh, shit. Den ene ramte 60. Ja, det er fint nok. Okay, lad os lige gå tilbage, så laver vi en auto der. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Hej.